Her beskriver jeg så den simple, det bare hyggelige ligning, som man kan bruge til at udregne aktivitetskoefficienter. Men først skal vi lige introducere det, der hedder middelaktivitetskoefficienter. Det vi er ude efter, det er at få et sammenhæng mellem ligevægtskonstanten og koncentrationer efter ligevægt ved hjælp af aktivitetskoefficienter. Så vi skriver ligevægtskonstanten for den her reaktion som aktiviteter, og det vil så sige, at hvis vi skriver det som koncentrationer, så skal vi gange det her med produktet af de to aktivitetskoefficienter for ionerne. Men i princippet kan man ikke lave en vandig opløsning, der kun har positive ioner eller kun har negative ioner. Derfor skal man sådan set slå dem sammen til en middelværdi af de her to aktivitetskoefficienter. Og det er fint, for det er også det eneste, man behøver her for at korrigere koncentrationerne og få den rigtige ligevægtskonstant. Man har kun brug for den her, for middelværdien af de to. Og den kan man så forudsige ved hjælp af denne her ligning, som er den simple Debye-Hückel-ligning. Den har så nogle forskellige bidrag. Den har ladninger af ionerne. Det er Q her. Den har en parameter her, som er lidt kompliceret, men for vandig opløsning ved 25 grader, så er den cirka en halv. Og så har den den sidste led her, som er ionstyrken. Og ionstyrken er så defineret her. Det er så defineret som en funktion af ligningerne af ionerne og deres koncentration. Så det her, det er koncentrationen af positive ioner, og det her er koncentrationen af negative ioner. Så ud fra koncentrationerne kan man udregne ionstyrken, og ud fra ionstyrken kan man så udregne aktivitetskoefficienten. Okay, her er et eksempel. Så her har jeg 0,001 molar calciumklorid. Jeg skal så først udregne ionstyrken. Ionstyrken for ionladningen for den positive ioner er 2, og koncentrationen er 0,01. Det skal så i anden her. Og for kloridionerne, der er altså minus 1 i anden, og så skal jeg så huske her, at her har jeg 0,02 molar kloridioner, ikke, fordi der er 2 her. Ja. Og det betyder så, at ionstyrken er 0,03. 0,003. Og middelaktivitetskoefficienten for den her opløsning er derfor ud fra Debye-Hückel-ligningen her. Så A er cirka en halv. Ionstyrken kommer ind her, og vi får så en aktivitetskoefficient for 0,88. Og den målte aktivitetskoefficient er 0,089. Så det passer faktisk meget godt. Okay, så ud fra denne her ligning, hvilke udsagn her er sandsynligvis ikke sandt? Og vær opmærksom på, at der godt kan være mere end et usandt svar. Så tryk på pauseknappen, læs dem igennem, og når du mener, hvilke af disse udsagn er forkerte, så tryk play. Klar? Okay, lad os tage dem helt fra toppen af. Så aktivitetskoefficienten går mod 1, når ionkoncentrationen falder. Og det er rigtigt, hvis de her bliver mindre, hvis de går mod 0 her, så går I mod 0, og noget opløftet i 0, det er 1. Så det passer meget godt. Alt andet lige, så har zinkionen en mindre middelværdi end middelaktivitetskoefficient end en bromidion. Og det kan også passe, ikke? Fordi ladningen her bidrager både her. Større ladning giver mindre aktivitetskoefficient her og også her. Ikke? Så det gør ladningen gør eksponenten større, det vil sige, det gør aktivitetskoefficienten mindre. Mindre aktivitetskoefficient betyder en mere ikke-ideal opløsning.
For neutrale molekyler er middelaktivitetskoefficienten ikke 0, den er 1. Ikke? Hvis ladningen er 0, så sætter man 0 ind her, og noget opløste i 0 er 1, det er ikke 0. Samme her, en 0,01 molær calciumkloridopløsning har en større middelaktivitetskoefficient end 0,01 molær calciumsulfat. Og igen, det er også rigtigt, ikke? Fordi her har begge ioner en plus 2 ladning. Ikke? Og man skal huske her, at ladningen er opløst i anden potens, så det dominerer. Og til sidst, ud fra den her ligning kan middelaktivitetskoefficienten ikke være større end 1. Det allerstørste den kan være, det er 1, og ellers så går den mod 0.